Vi er et agilt IT-hus med fokus på forretning, samarbejde og teknologi. Vi søger Danmarks dygtigste IT-udviklere. Nogle af Danmarks største og dygtigste banker er blandt vores kunder. Som en af Jyllands største IT-virksomheder er vi med til at præge den rivende udvikling i den finansielle sektor. Altså det er fedt at møde på arbejde og så og sige godmorgen til ens kollegaer hver dag og vide, at der kommer til at ske et eller andet nyt og spændende. Altså, hver dag er ny på en eller anden måde, men en ting er sikkert, det er, at det skal nok blive interessant, og vi skal nok komme fremad mod nogle nye gode løsninger. Det, der motiverer mig, det er, at jeg har meget sådan frie rammer for at udføre mine opgaver. Jeg har god mulighed for ligesom at prøve nye, forskellige, spændende metoder inden for interaktionsdesign. Jeg har god mulighed for at sætte mig ned og fordybe mig i brugernes behov. Og så er det fedt at, ligesom at få lov til at være med til at bidrage med viden til nye procedurer for forretningsanalyse, sådan i bankdata generelt. Vi søger medarbejdere, som kommer ind med en drive og har en passion. Medarbejdere, som hele tiden er med på at sætte barren højere og være med til at forbedre ting. Vi vil have nogen, der er kreative, nogen, der kan være med til at drive vores agenda i bankdata og være med til at præge fremtidens bankdata. Både i forhold til os som organisation, men også i forhold til de IT-løsninger, som skal være med til at sikre bankernes fremtid også. Vi er værdidrevet. Det betyder rigtig meget for os, at vi står på vores værdisæt. Og det betyder, at det kan man mærke i alle afkroge af vores organisation. Der er højt til loftet, der er plads til humor, der er plads til individet. Jeg har en kandidat i IT-produktudvikling fra Aarhus Universitet. Og for 3 år siden, der startede ved Bankdata. Jeg er ansat som udvikler, men jeg udvikler, analyserer, jeg designer, og jeg har snakket med brugere, og der er mange forskellige opgaver i mit daglige arbejde. Jeg vil godt have de dybe kodeopgaver, men jeg vil også gerne lave nogle andre ting, når man ser og design. Det synes jeg er rigtig fedt at kunne veksle lidt imellem de forskellige arbejdsopgaver. Og kommer du ind og investerer dig selv, så er der også rigtig mange muligheder for at prøve kræfter, både på en bred palette af opgaver, men også med forskellige muligheder for den tyngde af opgaver, du rent faktisk sidder med, og det ansvar, du har. Som medarbejder hos os får du dygtige og passionerede kollegaer, inspirerende rammer, en løsningsorienteret kultur og tæt samarbejde med bankerne.